For mange sygeplejersker er vaskningen af patienter en daglig rutine. Vaskningen af en patientskrop bør være et stille øjeblik med plads til personlig kontakt. Den traditionelle fremgangsmåde til vaskning kan være vanskelig, især hos patienter, som vaskes i sengen. Tidspresset gør vaskningen stressende for sygeplejerskerne. For patienten er det stressende, fordi det tager lang tid, og han derfor er længe i en ubehagelig situation. Det er vigtigt, at patienten bliver vasket på en smertefri, komfortabel og hygiejnisk måde. For at gøre det lettere for sygeplejersker og patienter, er der indført en ny vaskningsmetode i plejningen, nemlig vaskning uden vand. Dette koncept anvendes hovedsageligt hos sengeliggende patienter. Sygeplejersken bruger klar til brug engangsvaskeklude eller klude, i stedet for bassinet, håndklæder, vaskeklude, sæbe og vand. Engangsvaskekluden er vedet med en speciel rengørings- og hudplejelotion. Dette tørrer i luften. Huden behøver ikke blive tørret. Vastning uden vand giver, sammenlignet med bassinet, en række fordele. For det første er det mere behageligt. Vastning uden vand tager kortere tid. Dette efterlader patienten mindre tid i nøgen og liggende i akavede stillinger. Dette fører til, at patienten er mindre træt, har mindre smerter og har en mindre stressende oplevelse. For det andet er det bedre for huden. Med den traditionelle vaskningsmetode benyttes sæbe. Det er besværligt fuldstændigt at rengøre for sæbe ved kropsvaskning i sengen. Sæberester påvirker det beskyttende fedtlag på huden. Vaskning uden vandprodukterne er sæbefri og pH-hudneutral. Endelig en hygiejnisk vask uden vand. For hver kropsdel bruges en ny og ren vaskeklud. Desuden gør vaskning uden vand brugen af et bassin unødvendig. Et bassin er ofte stadig beskidt, når det anvendes til en ny patient. Også for demente ældre kan vaskning uden vand tilbyde en løsning. Vand kan føre til uro og modstand fra disse. Med vaskning uden vand kan dette forhindres. Og det er især rart, hvis den demente ældre bor i hjemmet under familiepleje. I hjemmet er vaskning uden vand også muligt. Også her vil den plejende blive behageligt, smertefri og ubekymret ren.